Så tænker jeg så småt, vi går i gang igen, og nu er det Jesper Majbom Madsen, som vil snakke om noget om Cæsar og et maveonde. Så jeg vil byde velkommen til Jesper. Ja, tak skal du have. Jeg vil gerne starte med at sige tak til Brina og Julie for at stå for det her, for at tage teten. Ikke? Det har været en lang tradition, og det har været vigtigt for os her på SDU, og det er et enormt arbejde, som ligger bag det her arrangement, og det er studenterdrevet, måske med en lille smule hjælp fra Karen, men så tak til hende også. Jeg vil også sige tak for invitationen, og jeg er rigtig glad for altså, valget af emne. Ikke? Altså, magt er universelt, og det er allestedsnærværende, og det er vigtigt at blive ved med at tale om de her ting, ikke? Jeg havde sådan lyst til at sige, at det gælder især lige nu, men det har jo altid galt, og det gælder også om 50 år. Ikke? Men vi er jo nok mange, i hvert fald over på historiegangen, som ser bekymret på det, der sker med omkring demokratiet i dag, og det pres, som jeg i hvert fald som en mange synes er under angreb, eller i hvert fald udfordres. Ikke bare i USA, som altid er den nemme ting at tage frem, Men også meget tættere på os her i Europa. Jeg vil godt lige starte med bare sådan et kort resume frem til Cæsar. Vi skal nok komme til at tale om, hvorvidt han virkelig døde af maven. I slutningen af det 6. århundrede, der smider man den sidste af de romerske konger ud, Tarquinius den Arrogante. Og man indfører så det her republikanske system i stedet for. Og det baseres på kollegialitet, altså man fjerner en magthaver og erstatter dem reelt med to, altså konsulerne og så nogle andre embedsmænd under dem. Eliten har jo stadigvæk, det ved I måske godt, de fleste af dem har jo stadigvæk en enorm magt, ikke? De har monopol på embederne, ikke? Fordi man skulle kunne betale rigtig meget af det selv, ikke? De har monopol på at kunne sidde i senatet, altså den institution, som er med til at forberede love, især ny lovgivning, og de stemmer også på langt de fleste folkeforsamlinger i Rom efter nogle systemer, der gør, at jo flere penge man har, ikke, altså jo flere, altså jo mere vægter ens stemme. Det er også i den her periode, at Rom underlægger sig den italienske halvø. Og det er i 146, at de to sådan store modstandere, altså Kartago og Makedonien, falder. Og så kan man sige, at så er Rom jo reelt set alene hjemme i Middelhavsområdet. Det er ikke sådan, de dominerer alting, men de er ikke klart den stærkeste magt, de er også den definerende. Så kommer vi frem til Senrepublikken. Hvis vi så lynhurtigt skal skitsere det, som vi gør i vores introkursus, ikke? Så handler det om intern splid. Det handler om en øget grad af populisme. Så er der sikkert en eller anden, der sidder og siger, at populisme er et nyt begreb. Det er også rigtigt. Det handler om, at man har politikere, som bliver rigtig dygtige til at bruge folket og folkets mulighed for at afgøre valg til deres egen vindings skyld. Vi får fraktioner sådan trukket helt skarpt op i Rom, hvor man enten støtter sig på sin egen statsfæller i aristokratiet, eller i højere grad begynder at føre en politik, som er i folkets interesse, og dermed prøver at vinde folkets gunst, men også politisk indflydelse den vej fra. Altså man kan sige, man har en politik med sine egne ambitioner, som man fører frem, og det gør man ved at give nogle ben især til folket, og det får man så disse her episoder med politisk vold. Tiberius Gracchus, hvad han forsøger sig med en landreform, der skal give jord til de ubemidlede borgere i Rom. Ja, så bliver han slået ihjel på Kapitolhøjen i hvad der egentlig bedst beskrives som et politisk mord. Marius og Cornelius Sulla udkæmper deres kamp om magten i Rom med hære, altså den første gang. Og vi har to romerske hære, der møder hinanden, og det er første gang, at vi har en general, som fører sin hær ind i Rom, for at afgøre et politisk spørgsmål. Cæsar, nu er vi ved at være fremme, Cæsar henter hovedparten af sin, eller han henter sin politiske succes og sin fremgang i husfolket. Han har en klar, populær strategi, sådan så han
fører en politik, som folket umiddelbart responderer på. Han trækker på Marius som før ham, og han er meget optaget af en jordreform i 59, som skal prøve at gøre noget af det, som ikke er lykkedes tidligere. Og så er vi fremme en februardag 44 ude foran Venustemplet. Det har Cæsar selv bygget, var, hvad hedder Jakobis billeder af Cæsars forum tidligere. Cæsar har jo Venus som sin stammoder. Og nu vil jeg gerne læse noget for jer. Det er fra historikeren Cassius Dio. Han skriver i starten af det 3. århundrede, cirka 300 år efter den her begivenhed fandt sted. Han er vores vigtigste, det mener jeg, kilde til romersk historie i den her periode. Det er i hvert fald ham, der skriver klart det længste narrativ, og det er ham, der leverer politiske analyser, som vi ikke er for forvent med. Og han er også en af hovedkilderne til kejser Augustus' regeringstid, igen fordi han leverer et meget langt historisk narrativ, og egentlig kommer med analyser af, hvorfor noget sker, og hvorfor noget udebliver. I kan godt se teksten op. Jo. Og det, jeg gør, jeg læser noget af det op, for ellers så kommer det her til at tage for lang tid. Ikke? Senatorerne havde engang på en enkelt dag tildelt Cæsar et stort antal særlige privilegier. Men man gik hen til ham, mens han sad i Venustemplets forhal, for i samlet flok og meddele ham deres beslutning. Om Cæsar nu var ramt af en himmelsk galskab eller glæde, modtog han dem siddende, hvilket vagte så stor forargelse blandt dem alle, ikke kun senatorerne, men alle de andre, at det gav hans mordere en af deres vigtigste undskyldninger for deres komplot imod ham. Efterfølgende forsøgte nogle at forsvare ham ved at hævde, at han led af diarré. Og var ude af stand til at kontrollere sine tarme, og derfor var blevet siddende for at undgå at komme til at søle sig selv. De var dog ikke i stand til at overbevise flertallet, da han ikke længere efter rejste sig op og spacerede hjem. Derfor antog de fleste ham for at være en opblæst nar, og havde ham for hans arrogance, skønt det var dem selv, og det er så senatorerne, der havde gjort ham så ærekær ved deres overdrevne æresbevis. Oversættelserne her er for dygtige, Marcel Læk, og jeg har lovet at sige, at det her det er et early take i den oversættelse, som ham og jeg er i gang med at lave, så I må undskylde, hvis der er nogle sådan sproglige ting, hister her. Senere lader Cæsar vælge til diktat på livstid. Okay? Altså, vi har lige haft den her episode, hvor han nu bliver kritiseret, og hvor folket sådan begynder at vende sig lidt imod ham, i hvert fald tage afstand til ham, og nu vælger han så at gå hele vejen og vælge sig selv som diktator. Og folket begynder at vende ham ryggen. I Dios øjne handler Cæsar dumt. Han er arrogant, og på en eller anden måde demonstrerer han sin magtfuldkommenhed. Husk nu, man skal bruge det der ord, når det passer. Men Dio er ikke nogen foragter af demokratiet. Snarere tværtimod. Dio er faktisk en stor tilhænger af demokratiet. Eller af monarkiet. Undskyld. Dio er ikke nogen foragter af monarkiet. Ikke? Og det handler bare om, hvordan man får det etableret, og hvordan man indretter sig. Og så kommer det næste citat her. Demokrati har et velklingende navn, og fremstår som det giver alle borgere lige ret gennem principper om lighed for lov. Men ser man på dets resultater, stemmer det slet ikke overens med benævnelsen. Monarki, derimod, det har en mere ubehagelig klang. Men det er langt mere nyttigt at være borger i sådan et samfund. Det er jo lettere at finde en enkelt samfundsansvarlig mand, end mange af dem. Så lidt længere nede. Skulle selv en sølle person opnå eneherredømmet, er han ikke desto mindre at foretrække frem for dem, for den sølle pøbel, som historien om grækerne, barbarerne og romerne jo bevidner.
Det her, det synes jeg er vældig, vældig interessant, ikke? Fordi her har vi faktisk en historiker, som siger, jamen okay, og det er jo Cæsar, det kører på, ikke? Cæsar var måske ikke heldig hele vejen igennem, ikke? Men han var dog trods alt bedre end det, der var før. Altså kaoset, borgerkrigen, den politiske konkurrence, som de her folk i sådan senatorerne, hvad hedder det, vendte mod hinanden. Så hvordan skal man så indrette sådan et monarki, for at det lever op til Kasystiles forventninger, og for at det kommer til at fungere? Ikke? Det er det store spørgsmål. Det var det store spørgsmål i 3. århundrede, da Dio skrev, ikke? Fordi at her levede man under det severiske kejserdynasti, som ved Gud ikke havde ret mange demokratiske træk. Men hvordan fik man det så indrettet på det der tid? Og det var også et spørgsmål, som jo helt sikkert har ligget latent under overfladen efter borgerkrigene, som fulgte Cæsars død, ikke? Da Augustus sådan begynder at indrette sit monarki, ikke? Som Jakob talte om. Og det er netop i den sætning, vi skal fortsætte lidt med. Fordi Dio skaber en dialog imellem Augustus' to rådgivere, Mæcenas og Agrippa, om hvordan skal vi gøre det her? Ikke? Altså, hvordan skal vi regere, efter vi har vundet borgerkrigene? De er jo nok enige om, at det skal være et monarki. Hvad hedder det? Agrippa har lidt rollen som djævelens advokat, og så kommer Mæcenas, den strategen bag Augustus, på banen her. Sæt en stopper for pølens provokationer, og lad dig selv og de bedste borgere varetage statens virke. På den måde vil de klogeste give råd. De naturlige ledere vil herske, og hæren bestå af de stærkeste og de fattigste, som vil tjene til dagen af vejen derved. Hver enkelt gruppe vil derfor kaste sig over sine egne opgaver og frivilligt yde den hjælp, de i hver især skylder hinanden. Altså, det er jo rungende naivt, ikke? Men det er alligevel sådan temmelig. Det siger alligevel temmelig meget om hvordan Dio tænker disse her ting, ikke? Og hvordan skal man nu gøre det? Jamen magten skal samle sig om den politiske elite, men ikke, og det skal vi se nu, ikke bare senatet. Altså senatet, den her aristokratiet har faktisk fejlet. Det er dem, der har bragt borgerkrigen til Rom i tre forskellige tilfælde, og det er dem, som ligesom har skabt det her kaos, så vi er nødt til at finde en anden måde at gøre det på. Så derfor har han også et bud på, hvordan man så skal fordele magt. Og det vil sige, at vi nu er frem til en meget autokratisk form for monarki. Faktisk en autokratisk form for monarki, som passer meget godt til det, Jakob sagde, nemlig at den er næsten hellenistisk i sit udtryk. Det, der vil være ædelt og nyttigt for dig og byen, er, at du i samråd med de bedste fastlægger alle de vigtige love i fred og ro, uden pøbelens protester og modstand, at de håndterer krige præcis, som du har planlagt det, og at alle de andre udfører deres ordre prompte, at valget af embedsmænd ligger hos jer, at I lægger rettesnoren for, hvornår en person skal hædres og straffes, alt sammen noget, der i beslutningsprocessen mellem dig og dine ligemænd på bedste vis vil blive lov. Når jeg læser det her sted her, så ser jeg, at man løfter aristokratiet ud. Man kan jo ikke diskutere med 400-500 senatorer, hvordan man skal planlægge en krig, og så håbe på, at det vil blive hemmeligt. Man kan ikke engang lægge en strategi i det elevråd, uden at det vil forblive altså en åben diskussion på skolen, er det ikke rigtigt? Så det her, det er en gruppe af folk, som samler sig omkring Augustus. Det er håndplukkede rådgivere, det er Agrippa, det er Mæcenas, det er andre folk i familien, det er, hvad hedder det, generaler, som man har tillid til. Men lad os nu se lidt mere på det. Det her, det er om opløsningen af senatet og udpegelsen af et nyt senat. Altså senatet, det tænker jeg godt, I ved, men ellers så siger jeg det nu. Det er jo den her forankrede tradition og gruppe af mænd, som har haft magten i generationer. Det er ryggraden, både kulturelt og politisk, og så også inden for altså norm og moral i det romerske samfund. De skal opløses. Det er det, han siger her. Derfor siger jeg, at du,
at det første, du straks bør gøre, er at udvælge og udpege hele senatet ganske nøje. Efter der findes folk, der på grund af vores borgerkrig er blevet senatorer, skønt de ikke er egnet til embedet. Altså det er hele senatet, der lægges ned, og så skal Augustus så vælge sine egne senatorer derfra. Hvis man er i tvivl, og der er en lang forskningsdiskussion mellem italienere, tyskere og os andre, om hvorvidt at Augustus er autokratisk, det træder tydeligere frem her, ikke? Det er også Augustus selv, der skal vælge embedsmænd. Uden pøben blander sig, og uden at senatorerne får lov at slås om det. Okay? Så vi har altså en autokrat, som vælger sit eget senat. Vi har en autokrat, der vælger sine egne embedsmænd. Som I kan se deroppe, så står der jo også, at ja, man skal holde embederne, som de er. De skal have de samme titler, men de skal tømmes for indhold. Vi er ved at være ved vejs ende ved de her citater. Det sidste her, det refererer jo præcis tilbage til det, som Cæsar blev beskyldt for i det første citat. Det er det her med mådehold. Det er enormt vigtigt, siger Massenas til Augustus, at du fremstår som en, der viser mådehold. Du skal ikke lade nogen, heller ikke senatorerne, give dig over, altså de her ekstraordinære æresbevisninger. Det var det, der gik galt for Cæsar. Ikke? For som han siger, ingen vil nogensinde tro på, at en undersåt af egen fri vilje havde foreslået sin hersker en sådan udmærkelse. Og da alle de æresbevisninger, der gives til en hersker, faktisk stammer fra ham selv, er det i bund og grund slet ikke en anerkendelse. Men en hyldest, der kun gør ham til grin. Hvis vi stopper et øjeblik og tænker på, hvordan det foregår lige nu, hist og pist i verden, ikke? Så sidder vi jo også selv og synes, at det er sjovt, når magthavere bliver rost for at være store arkeologer, fordi de finder en vase på bunden af Sortehavet, ikke? Med rullende kameraer og hvad hedder det, skyder en bjørn, og hvad det nu ellers er, de laver, ikke? Ikke at jeg ikke godt kunne tænke mig at skyde sådan en, kunne jeg faktisk godt. Så hvis vi lige kigger på Cassius Dios ideelle monarkiske forfatning her til sidst. Hvad er det så? Ja, det er at skifte det republikanske styreform ud med et autokratisk monarki. Ikke et monarki, som baserer sig på en gruppe af forskellige sådan lige mænd, som kan give forskellige, altså som kan give en eller anden form for modspil, eller på en eller anden måde skal deles af magten og sådan noget. Nej, magten er absolut, og den bør ligge hos monarken. Han bør rådføre sig med de dygtigste mænd, men ansvaret er hans alene. Augustus bør sammensætte senatet, vælge embedsmændene, og også livgardpræfekten og bypræfekten. Ikke? Det har jeg ikke lige taget med her, fordi tiden er jo en faktor. Men alle de andre vigtige embedsmænd i omkring byen Rom og ude i provinserne vælger Augustus, eller skal Augustus også vælge ifølge Dio. Han bør fortsat lade sin politiske elite bestride embeder, altså. Men indholdet, det reelle indhold, det der gav statusen i gamle dage, altså det man kunne føre krig, det man kunne fejre en triumf, det man kunne komme hjem og sætte en triumfbue op, det at man kunne få sit navn på bygninger i Rom, det at man kunne betale for gladiatorkamp, alt det der ryger ud, det bliver lagt over i kejserfamilien. Vi har et kursus for overbygning i disse her i det her semester, hvor vi jo meget, og vi jo tit snakker om det her med, at han jo overtager byen med sine statuer, sine kulter, sine bygninger og så. Nå. Så døde han så af diarré. Nej, for han havde det jo nok ikke. Det var i hvert fald det, folk de sagde. Men Cæsar, og det er sådan set bredt i den historiografiske tradition, Cæsars brøde er ikke, at han tager magt. Cæsars brøde er heller ikke, at han lader sig opkaste som diktator. Kan langt de fleste godt accepteres, hvis to er en undtagelse. Problemet med Cæsar, eller det Cæsar gør forkert, det er netop det der med,
der er ikke noget mådehold. Altså, han bliver alle mulige ligegyldige og vigtige æresbevisninger, han får tildelt. Viser en større og større grad af arrogance. Den her episode her med Venus-templet, den har vi hos os alle vores kilder, Appian og Plutark. De placerer den godt nok på Rostranden, men de gør det ikke meget bedre. Altså Rostranden, Roms talerstol. De andre har det med Venus-templet. Altså det der med at vise foragt over for de næste sociale lag, eller i hvert fald for senatorerne, var en hellig brøde. Det kan være svært for os at tænke over, altså forstå det i dag, altså herre Gud, hvorfor, altså, hvor stort er det, at manden han ikke rejser sig op. Men Ted Blinden, en amerikansk historiker, som har arbejdet ret meget, eller rigtig meget med ære i senatet, han siger jo, at vi i dag lever på ærens kirkegård. Vi lever i ærens kirkegård. Ikke? Ære betyder ikke ret meget i vores samfund. Det er hans påstand. Men på det her tidspunkt var det altafgørende, at man kunne fastholde sin position i samfundet og være til stede som en af dem, der blev trukket med ind, altså som en af dem, som var vigtige, ikke? Og det signalerer Cæsar, at de ikke rigtig er, da han ikke rejser sig op. Og hvis man bare vil have nogle andre eksempler på det, jamen så er sådan en som Cassius Dius' værker fyldt med kejser, som viser senatorerne ære ved at rejse sig op, når de netop kommer til. Og parallellerne til i dag, jeg havde fundet et, der var meget federe, men det var så ikke på Wikicommons. Men det her, det er stormen på kongressen, og det er jo det, vi altid vender tilbage med til at tale om. Kan vi overhovedet lære noget af det her? Hvad kan vi overhovedet bruge det her sådan noget som det her til, hvis vi skal tage det fra en antik og ind til en moderne skrift? Jamen, det her med demonisering af politiske modstandere, altså demonisering af sæs, man ophøjer ham til noget, og bagefter kritiserer man for at tage imod alle de der æresbevisninger, man har givet til ham, ikke? Det kan vi måske godt kende i dag, det her med, at man demoniserer sin politiske modstander. Igen, USA, ja, der var også noget mink, hvor nogen det kaldte magtfuldkommen, altså hvor en statsminister, som havde og sad på et ret stort flertal, både i Folketinget, men også på de afgivende stemmer, blev omtalt på den måde. Man må jo også sige, nu har vi så fået en bred regering i Danmark, så det ændrer tingene lidt, men med den her fraktionskamp, der er i USA, er jo helt. Det der med, at de der store, altså de der fraktioner ikke kan, og nok ikke i nær fremtid kommer til at tale med hinanden, er jo en anden ting, som vi kan se altså her, og vi kan begynde at spekulere, hvor kan det så lede til. Vold, trusler om vold som politisk værktøj. En anden faktor, ikke? Det er tydeligere, når vi kommer længere væk fra Danmark, men det er her, ikke? Og det her med at undsige legitime embeder, man stiller spørgsmålstegn ved valg, når det ikke er ens egen kandidat, der har vundet, og hvis det ikke er en selv, der har vundet, så stiller man spørgsmål til det der valg, ikke? Det er nogle andre faktorer, som spiller ind, som vi jo nok ikke lærer af, for det gør vi jo til sydenlande. Vi har i hvert fald svært ved at lære historien. Men måske bliver vi bedre til at genkende nogle mønstre. Måske bliver vi bedre til at tale om nogle af de her mønstre, så vi i hvert fald sådan er bevidste om, at nogle udviklinger er i på vej af nogle steder hen, som vi faktisk har set før. Det er slet ikke sikkert, at vi lærer det, men det er i hvert fald udgangsbønnen herfra. Tak skal I have.